Jeg er inde i Udon Tani her, ikke ret langt fra morgenmadsrestauranterne. Og her har vi noget det her, Par Bradak. Det er det sted i Udon Tani, hvor kongefamilien de sover. Hvis de kommer på besøg i Udon, så er det herinde, man overnatter. Ligesom et sted, altså en residens, de har. Herinde har vi Udon Tani's helligdom. Det vil sige, at herinde, der kan man, hvis man har noget, man vil videregive af en eller anden form for tro, eller et eller andet ønske, ligesom i et tempel faktisk, så kan man købe en ting, som skal have en betydning, og den ting, det kan være en elefant, eller en zebra, eller en kylling, eller en gås, eller en ged, eller en måge. Så kan man købe den og tage med ind her i Udon Tani's helligdom bygning. Og den ser sådan her ud for os, der bor i Udon Tani. Her er indgangen. Og her er selve bedested, hvor man kan, ligesom hende ser her, komme op og bede og aflevere et ønske, et hvis man har et problem, hvis man har et ønske, hvis man har noget, man gerne vil aflevere fra sit indre. Det kan være det om godt vejr. Det kan være krummer til morgerne. Det kan være hvad som helst. Det her, det er en helligdom. Og en helligdom, det er jo enten en kirke, et tempel, et bedested. Det kan være hvad som helst, når det er en helligdom. Og det her, det er Udon Tani's helligdom for Udon Tani. Og som sagt, så går man ind og beder, og der er ikke mere omkring det, end det her. Et lille hjørne af Udon Tani har man fået standard her i et kryds. Faktisk på hjørnet. Hvis man kigger over her, så er det fjerneste hjørne af, hvad jeg normalt står på, er Nongbajak-søen. Kryds. Hvor det, jeg står på her, det så ligger på her på hjørnet. Altså, det er lige vender om her. Så kan man se, at det ser sådan her ud faktisk. Der er ikke mere i det end det her. Men det er en helligdom. Og det betyder jo, at det er et sted med betydning for tro. Og tro er jo meget brugt i den thailandske kultur. Tro er jo meget brugt i Thailand. Man har jo tro i Thailand til at hjælpe med at vise vejen i livet for thaier. De går jo meget op i tro. Og det går jo, at sådan nogle steder her, de kan sagtens overleve. De sælger måske endda rigtig godt. Og i tæernes dagligdag, i deres hverdag, der er tro
helt normal. Altså, hvor er det kom? Her kan man købe forskellige figurer til at give en eller anden mening, og så sætte fra sig. Så har det den betydning, som man giver det. Det er meget sjovt at prøve at undersøge nogle af de ting, som tegner og gør, tror, udtrykker osv. Og her har vi igen det residens, som den kongelige familie benytter og bor i, når de kommer til Nongbadjak i Udon Thani. Ham, der lavede Udon Thani by for 120 år siden, han her er jo også Badjak. Og det er derfor, kunne jeg forestille mig, at de har mange forskellige ting tilknyttet til det navn. Et lækkert hus, han har her. Eller de har her. Og det er altid dejligt at se sådan nogle steder her med beplantning og udsmykning og sådan noget. I stedet for mange gange, man kommer hjem i landsbyen, de brænder blade og lort af det. Det vil de aldrig nogensinde finde på her. Aldrig. Det vil være helt uhørt. Men det her vil altid være holdt sådan her. Og det er nogle af de ting, som jeg godt kan lide ved Thailand. Det er, at man ser jo, og det er jo det, der er så åndssvagt. Man ser jo, at de kan jo godt opføre sig ordentligt. De kan jo godt holde det pænt. Hvorfor fanden gør de så ikke alle steder? Nej, det gør de ikke. Men de steder, hvor de gør, der kan jeg godt lide at komme og se. Der er det altså rigtig godt på grund af den natur og de planter og blomster, man har i Thailand. Når de bliver standet og plantet rigtigt, og de lige bliver pyntet op, så er det noget af det flotteste i hele verden. Det er Thailand. Men befolkningen i Thailand er ikke gear til at holde hele deres land. Der går nogle år endnu, inden de forstår, at alle hjørnerne, alle vejene, alle landsbyerne skal jo være flotte, skal jo være rene, skal jo være klippet op. Og vedligeholde. Der går noget tid nu, men den dag kommer sikkert. De har i hvert fald mulighed for at lave det her land til verdens flotteste land. Det er bare et spørgsmål om, hvornår de får øjnene lukket helt op. Hermed vil jeg bare lige sige tak, fordi I kigger med på stedet her, hvor kongefamilien bor, når de er i Udon Thani. Og helligdommen var Udon Thani, som ligger lige ved siden af. Tak fordi I kigger med. Vi ses.